vil gerne bevise, at f af x lige med x i anden differentieret hedder f mærke af x er lige med 2x. Det er det, jeg skal bevise. Og for at kunne bevise det, så skal jeg bruge tretrinsreglen, det vil altså sige, at der er 3 trin. Og det første trin, vi starter ud med, det er, at vi skal finde saktanthandlingen. Og for at finde saktanthandlingen, det skriver vi AS, og der skal vi bruge formlen for at finde A. Og den hedder delta y over delta x. Det vil altså sige forskellen mellem de to y'er, forskellen mellem de to x'er. Men det kan man også skrive om, og det kan man altså skrive f, skal vi se her, f af x0 plus delta x minus f af x0. Så det er den første trin, der er nu har over delta x. Så nu har vi det første trin, og det vil altså sige, at det her det er den ligning, vi skal bruge for at finde saktanthandlingen. Den andet trin, det går ud på, at nu skal vi altså sætte vores funktionsværdier ind i vores ligning, og så skal vi forkorte. Så det vi gør, det er, at vi ved, at det hedder AS, sådan her, og så skal vi have det sat ind, sådan, så det så kommer til at hedde parentes x0 og parentes plus delta x parentes slut minus x0 i anden over delta x. Og når vi kigger på den her ligning, så kan vi se, at den minder meget om vores kvadratsætning, som der hedder det første led i anden plus andet led i anden plus minus et dobbelt produkt. Og det vi gør her, det er, at vi skal altså regne det på samme måde, så vi skal ophæve den her parentes. Og det gør vi ved, at hvis den her kommer til at hedde AS er lige med x0 i anden plus delta x minus x0 plus 2x0 delta x minus x0 i anden over delta x. Og når vi kigger her, så kan vi se, at noget, der går ud med hinanden, det kan x0 i anden, de går ud med hinanden sådan her, sådan så det kommer til at hedde AS er lige med delta x plus 2x0 delta x over delta x. Sådan der. Når vi kigger på det, så kan vi gøre det lettere for os selv. Det kan vi gøre ved, at vi ligesom deler ledene op, sådan så at vi ligesom sætter delta x her for sig, og vi sætter det her led for sig. Og når det har gjort det, så kommer det til at hedde AS er lige med parentes delta x i anden. Det skal stå i anden her, ja, og her. Over delta x plus 2x0 delta x over delta x. Og når vi kigger på det her, så har vi har altså 2 delta x'er her, sådan så delta x og det andet delta x går ud med hinanden. Delta x her og delta x går ud med hinanden, så tilbage kommer der til at stå AS er lige med delta x, og så ophæver parentesen, plus 2x0. Nu kan vi komme tættere på, at ligesom det skal ligne 2x. Det vi skal nu, det er, at vi skal til tredje trin. Og tredje trin, det er at finde grænseværdien, altså at vi går mod en værdi. Og det gør vi ved, at vi siger, at delta x går mod, det skal man skrive sådan her, går mod 0, f mærke af x 0. Delta x, det er jo det, der så står her, plus 2x 0. Det kommer så til at hedde f mærke x 0 er lige med 2x 0, og det var det, vi skulle bevise. Så det er sådan, at vi finder beviset for, at f af x er lige med x i anden, er differentieret f mærke af x er lige med 2x.